YouTube, og så er jeg tilbage med endnu en video. Det kan godt være, at min stol den knager lidt, og det tror jeg, slår den ovenfra, som er. Så der er varme i min sæde. Dejligt. Som sagt, så har vi så en Volvo her, men vi har altså også lige 433.000. Og dem skal vi have fyret af i dag på, ja, hvad er det her? Nu kan jeg ikke lige huske det. Jo, en ny garage og to nye lastbiler. Og så køber vi den tredje inden for ikke så lang tid, når vi lige har fået råd. Det tror jeg, vi gør i special episode 10. Det er episode 8. Jeg har prøvet lige at se nogle af episoderne. Der gik lidt koks i episode 6, hvor at lyden den var lidt dum ved mig. Og derfor var den 10-15 sekunder bagude. Det var ikke så fedt. Nu skal jeg lige holde fast i pladsen, når jeg køber. Nu skal jeg lige have slået mit ret her til. Det er faktisk aldrig slået til. Nu tænker jeg mig om. Sådan. Ret. Så bliver den af igen. Piste. Slut. Så. Jeg vil gerne have ret følsomheden lidt op her. Så lad os se, om vi kan køre uden at køre galt her. Vi er i Helsinki. Og vi kører med cirka 5-6 fps, så er ikke så godt. Og chancen for et sammenstød lidt større. Men jeg er ferie nu, så jeg kommer nok til at lægge nogle EvoTruck Simulator videoer op. Minecraft, det ved jeg ikke lige helt, fordi den hjemmeside, som hedder Minecraft.dl, som der, hvor jeg normalt henter mods, den gad ikke lige at virke. Der blev ved med at komme sådan pop-up-vinduer. Og det er jeg altså ikke så vild med. Man kunne ikke trykke på noget, uden at der kom et pop-up-vindue. Vi prøver at selv gå ind på Minecraft.dl og se, hvad jeg mener med det. Det er helt sindssygt. Men ja, som sagt, så er jeg i gang nu. Og jeg skal nok prøve at få skaffet nogle af modsene. Det kan være, at jeg rykker mit Let's Play over på The Beast. Det kan jeg godt gøre. Det eneste, der så lige er, det er, at der måske er nogle flere monstre af det. Så kan det være, at jeg måske bare starter en ny og sletter videoen. Jeg ved ikke. Det finder jeg ud af. Igen. Siden sidst, det tror jeg muligvis, at jeg har prøvet at downloade et par mods. Jo, det har jeg vist. Og ingen af dem har duet sådan rigtigt. Undkøbing. Svær at sige. Og det er biler. Yay! Yeah. Jeg skal altså have lidt massage i benene. De store. Og så blev episode
den originale episode 6 og slække det her. Det burde være episode 9, men fordi Traps ikke lige gad at optage ordentligt, så mistede jeg altså en episode, og så gider jeg ikke at sige 5, 7, 8 og 9. Så hellere 5, 6, 7, 8, 9, især med at man så er en episode bagude. Det er fint nok. Men indtil videre så har FPS'en ikke været sådan rigtig over 10. Og det er ikke særlig fedt, fordi det betyder, at det lagger en masse. Jeg ved ikke, om det gør det derude. Jeg har prøvet lige at se nogle af mine videoer igennem i går og i dag. Og der så det ikke ud som om, at det laggede, når jeg sagde, at FPS'en var i bund. Men nu er det sådan, at jeg også mest kan mærke det, når jeg spiller, fordi at det hakker lidt. Og det gør chancen for trafikuheld lidt større end mig. Nu kører 80 i timen her, og nu er jeg på motorvej, så må jeg køre 100. Godt. 100 tror jeg bliver vores maksimale fart. Jeg er lige ved at ordne en video, som nok kommer til at tage lidt tid at ordne. Men når den er færdig og alt det, så regner jeg med, at så genstarter jeg min computer. Jeg når nok at lave episode 9 inden. Og episode 10, den tror jeg laver i morgen. Og forresten, min intro til Minecraft, den er ved at være færdig. Glad jeg til at se den. Meget opfindsom, synes jeg. Men det er alle introer jo, fordi at hvis en intro ikke er opfindsom, så ser videoen heller ikke opfindsom ud. Det er tit afgørende med, hvordan introen er. Om man gider at se videoen. Så er jeg ved at være på 90 og 10 fps gennemsnit cirka. Jeg kan bare se, hvordan skærmen skifter. Det er helt utroligt, hvad 3 FPS skal gøre. Jeg så ikke lige, hvor hurtigt jeg kørte. Nok lige lidt baggrundsstøj. For nu kommer min mor og far vist lige op med min lille søster. Jeg tror ikke, de kommer ind. Jeg ved ikke. Oh, 2 sekunder. Ja!
Hvad sagde du, stod i kassen? Hov. Ja, så er jeg tilbage igen. Og bare lige en lille sok, som jeg havde set. Som jeg så lige skulle aflevere til min mor. Jeg gad godt, at festen lige steg lidt. Der var lige lidt talestop der. Men jeg havde ikke rigtig noget at snakke om. Jo. Så jeg se Rune Klagens trylleshow, eller sådan noget blå trylleshow. I kan bare søge på... Skal jeg lige huske det. Linus møder Battet Bjarne. Hvis I ikke har set den, så tager jeg og se. Så ved I det. Jeg prøvede at downloade en mod, så man kunne komme til Irland, men desværre så kunne man af det. Jeg tror, jeg skal have Christian til at prøve at kigge på det. Men jeg tror bare, at jeg ved ikke, om jeg måske lægger noget copyright-frit musik på her, lige det her stykke. Så bare lade være med at snakke, og så bare køre derudad. Eller om jeg bare skal lade være, og så bare snakke indimellem, og så må vi lige se på videoen. Skruet lige lidt op for lyd der, så er vi snart fremme. Kan vi se, hvor hurtigt vi bevæger her? Nu kører 100. Det er godt. Det vil jeg køre, siger jeg. Jeg holder mig i venstre spor, fordi at... Jeg skal nemlig dreje nu. Så hav den lige dernede. Det er irriterende. Det her, at jeg skal holde stramt på den, for at den ikke larmer. Lastbil, der er ude at køre biler. Jeg troede lige, at man kunne hoppe på færgen herinde.
hvis jeg fik et chok der. Værksted i Stockholm. Vi kører med for FPS. Turbo til Stockholm. Wow, det larmer. Så er vi i Stockholm. Nu kun 360 km igen. Jeg kan næsten ikke dreje. Jeg tror bare, jeg kører lige ud her. Jeg tænker, at vi køber DAF. To DAF-lastbiler i den her episode. Nej, jeg tror, jeg venter til næste. Er det lol? Nej, man. Jeg kunne også finde på at købe. Så mangler vi kun at tjene. Ja, hvor meget tjener vi på den her? Hvis vi køber to vane, så er det 180, så er det 20.000 plus. 20.000. Den skal jeg tjene 40.000 på den her. Jeg tjener 15. Skal jeg bare helst have en til 25 i episode 9. Hvis vi ikke lige tager en lille hurtig en ekstra.
Så, nu kommer vi på motorvej, tror jeg. Så lige se her. Map. 82. Skifte. Sødertaljen. Hurtigere tager først afkørsel her. Nej, det er det ikke. Condo. Vilje, tror jeg. Så en motorvej. Nu skal jeg lige se noget. Fragtcenter. Fra Stockholm. Oh, Stockholm Flensborg. Det er godt nok en god måde. Det var også voldsomt.
Men... ja. Jeg skal have noget varme sæt. Jeg aner ikke, hvor lang tid vi har filmet, men vi vidste ved at være der, hvor vi normalt slutter. Jeg skal jo køre ruten færdig. Jeg tror ikke, jeg har sagt ømme i det her afsnit. Hvis jeg har det, så har jeg sikkert ikke sagt det særlig meget. Jeg har ikke selv lagt mærke til det. Det plejer jeg. Jeg glæder mig til, at Truck Simulator 3 udkommer snart. Som snart udkommer. Jeg kører med en dejlig fart, synes jeg. Nu må jeg kun køre 80, det er ikke så sjovt. Jeg skal klippes i dag af min far. Og jeg får 100 kroner for det, fordi jeg hellere vil til en rigtig frisør. Så jeg kan få en god snak. Han har da været på 5 minutter over 1 klokken. Jeg er næsten en time foran tidsplanen, bare fra Stockholm og så hertil. Der er der meget fladt, så der kan jeg godt lige sætte farten op.
bremserne. Der var en tankstation på den ene side. Det er simpelthen ikke okay. Faktisk sulten. Faktisk meget sulten. Der er en ruin. Det er Blockbuster. Farten, der gør, at jeg holder mig under 10 FPS. Og hvad det er. Jeg tror, jeg sætter farten lidt ned. Nu har jeg tænkt, det er fint. Kom nu, jeg skal dreje. Den ene side. Ja, flæsen er i hvert fald op på 7-8 stykker. Igen. Så kan jeg se målet. Der er 40 km. Jynkøbing. Regnskov på tirsdag. Min mormor og min lillebror, det bliver hyggeligt. Det er tid og penge. Det var mange penge. Det var
Aarhus, for der vil vi bo, og Jønkøbing, Kremsby, hold da fast, det er godt. Jeg tror, vi siger, at vi kører fra Jønkøbing til Kremsby næste gang, så er lige, jo, den tager vi, helt klart. Så vi ses, tak for i dag, hej hej.